Jeg tror, den optager. Jeg kan ikke finde det ud. Hej YouTube. Vi keder os virkelig meget. Ja, hvad skal vi lave? Der var min hund, der gød der. Så min... Der gjorde han det igen. Yes. Så kan du lige sidde og underholde eller noget. Hej hund. Skal du med? Vil det være min sarven? Der kommer her. Kom på vej. Kom her hund. Skal du også være med i videoen? Kom. Kom her. Kom nu for helvede. Se, det er min lækre hund. Og se. Ja. Ja. Og det er så min grimme far på min væg. Yes. Hvis I har en idé til, hvad vi skal lave, må jeg godt lige sådan... Må jeg gerne lige sådan skrive nede ved kommentarer, hvad vi kan lave. Ja. Det er min hunds næse. Men ja, hvis I har noget, vi kan lave, så må I godt skrive det. Og vi gider ikke nogen af de der bare kun skriver negativt. Fordi hvis I har noget godt at sige om vores video, så synes jeg faktisk, så synes vi bare, at I skal være med at kommentere. Og ja. Hvad helvede sker der? Ruller, man. Der blev mindre, man. Hvad taler du om? Det skal man, der blev mindre, man. Ja, hvor? Altså, ja. Ej, han holder aldrig sin kæft nede. Nå, men... Ja, hvis I havde den idé til, hvad jeg kunne lave, så skriv det. Er du lige med til at sige farvel her? Okay.